Det første spørgsmål, som er sådan lidt mere en løs snak, det er, om du synes, der er noget, der er blevet bedre, siden du startede på det her program her? Ja, meget. Okay, super. Hvad for nogle, kunne du give nogle eksempler på det? Jamen, for det første søvn. Ja. Og komme i gang med at spise. Mm-hmm. Og være mere sådan afstresset generelt. Ja. Bare afslappet. Ja. Og så jamen, min nak i sig selv jo. Ja. Den er jo blevet 3 størrelser mindre næsten. Ja, ja. Okay, perfekt. Så der er noget med appetitten, den er blevet bedre. Ja. Og så var der noget med dit svælg, som vi har optaget en gang før. Ja. Men hvis du lige kort fortæller lidt om det. Som vi sad med sædet en dag, og så var der en spænding, der løsnede sig i den ene side, og ja. Så er det som om hele mit tungeben, det var sådan hoppet tilbage på plads på en eller anden måde. Og jeg, altså, min tunge har altid været sådan lidt for stor. Ja. Men nu ligger den nede i undermunden, og det er første gang i hele mit liv, den gør det. Okay, perfekt. Ja. Så har du også nævnt noget omkring pandehovedpine. Hvordan synes du, det går med den? Meget bedre. Okay, igen, det skal være fuldstændig, totalt ærligt, ja. Objektivt svar. Ja, meget bedre. Ja. Altså, der er det lidt, når jeg bliver træt, så sidder du ude i tændingerne. Ja. Men det sidder meget mere centralt om i baghovedet med hovedpine. Okay. Så det, altså, panden, det er meget bedre. Ja. Jeg kan også mærke det på min koncentration. Altså, jeg kan jo læse en time ad gangen nu, ja. Efterhånden. Okay. Ja. Og hvor lang tid siden er det, du har kunnet gøre det? Jeg kan slet ikke huske. Jeg kan bare huske, at sidst jeg prøvede det, det var for et par år siden, og det var bare dårligt. Ja. Altså, virkelig dårligt bagefter. Ja. Så har det været noget skønlitteratur eller noget faglitteratur? Det var nok faglitteratur. Ja, sidst. Ja. Og din gode oplevelse nu her, det har været med skønlitteratur. Ja. Ja. Men også generelt, når jeg læser skønlitteratur, så er jeg også altså, efter en halv time, 40 minutter, skulle ind og sove eller sådan noget, fordi jeg har været så smadret. Ja. Og dagen efter har jeg også kunne mærke det, som om at jeg har været i byen, ja. Altså bare siddet og læst i 40 minutter, ikke? Ja. Og det er der jo slet ikke mere overhovedet. Okay, det smager godt. jo, og jeg har også nogle stikord hernede. Så havde du var nede i supermarkedet her forleden dag. Og hvordan oplevede du det i forhold til, når du ellers plejer at gå i supermarkedet? Det var meget mindre stressende. Jeg kunne holde fokus, og jeg blev ikke frustreret over, når jeg ikke kunne finde noget. Der var det ligesom om, nå, så kigger jeg et andet sted. I stedet for at blive sådan, åh nej, og nu kan jeg ikke finde det, og det kommer til at tage længere tid, og det kommer til at gå fra min energi senere på dagen også. Det var bare totalt cool. Ja, ja. Sådan en meget, meget mere afslappet ja. Oplevelse af at gå ned i supermarkedet. Fuldstændig. Det er jo nærmest som om, at altså, ligesom når man er ude at shoppe og kigger på ting, ja. Sådan, hvad er det her? Altså, jeg er nysgerrig ja. Dernede, og det plejer jeg ikke at være. Det plejer at være sådan noget ind og ud hurtigt som muligt. Okay, smager godt. Okay, det var lige sådan lidt sådan en løse spørgsmål omkring, hvordan det går med forskellige ting. Ja. Så nu kommer vi ned til sådan det egentlige symptomskema. Og det første, det er den her del med, i hvor høj grad du vil orke at lave en speciel aktivitet. Og vi skal igen have en sådan fuldstændig ærlig, objektiv vurdering, så godt du nu kan. Ja. Og det er en skala fra 1 til 10, hvor 1, det er du har slet ikke lyst, og definitionen hedder, selvom jeg har lyst, virker det fuldstændig uoverskueligt. Ja. Og 10 det er, det ville jeg helt vildt gerne, og jeg ville kunne være fuldt til stede og nyde det 110%. Så det er bare, det vil jeg vildt gerne. Der er overhovedet ikke nogen problemer med det. Ja. Så fra 1 til 10. Så den første, det er at ride i 2 timer. 7. Ja. Alright, så sådan relativt, det kunne du godt klare. Ja. Og så er det danse i 1,5 time. 4. Mm-hmm. Og så er det koncert med yndlingsband. Det er nok også 6-7. Ja. 7. Mere 7. Ja. Ja, okay. Jeg vil nok være træt bagefter, men jeg vil ikke have ondt, tror jeg. Nej, okay. Fint. Og så er det en tur i byen. Med alkohol og det hele? 4. Ja, okay. Det begynder at blive lidt mere realistisk. Ja, ja. Men det er ikke... Det er ikke, hvor du tænker, det gør vi i aften. Nej, bestemt ikke. Okay, fint. Ja. Så er det en dag i skole fra 8 til 16. 6.
Jeg har lyst til at sige 5, men 6 tror jeg er mere realistisk. Ja, okay. Så det føler du ikke er fuldstændig en fuldstændig forfærdelig tanke? Nej, ikke mere. Nej. Jeg har lyst til at prøve det, men jeg tror ikke, jeg vil kunne gøre det ret mange gange i træk. Nej. Okay. Og det var en 6'er? Ja. Ja, alright. Okay, så har vi top 3 værste symptomer over de sidste, den sidste uge, eller de sidste 4 dage, eller hvordan du nu lige gerne vil lægge den. Så det værste symptom, hvis der var én ting, du kunne slippe for. Balanceproblemer. Balance. Ja. Og nummer 2, symptom du godt vil slippe for. Tinnitus. Tinnitus, ja. Og nummer 3. Spændinger i nakken. Spændinger i nakken. Okay. Right. Og så er der en, hvor glad du er i dag, og det er fra nummer 1, det er, jeg er helt nede, og kan ikke huske, at jeg har været så ked af det og opgivende, det ser sort ud. Ja. Og nummer 10, det er, jeg er så glad og optimistisk, som jeg kan være, og har ingen bekymringer overhovedet. 8. Ja. Alright. Godt. Og så kommer vi ned til de egentlige, symptomer. Og den første, det er, og det er igen på en skala fra 1 til 10, hvor 1, det er, jeg har aldrig oplevet det symptom, og 10, det er ulideligt, jeg kan ikke holde det ud, og jeg vil gøre alt for at slippe af med det. Så det er det værste, du overhovedet kan forestille dig. Så den første, du skal forholde dig til, det er smerter eller hovedpine i baghovedet. 4. Ja. Og så er det smerter og hovedpine i tændingen. 2. Ja. Og smerter, hovedpine i panden. 1. Yes. Og så smerter, hovedpine oven på hovedet. 3. Ja. Og smerter i de bagerste tænder. 4. Ja. Og smerter i kæben. 4. Ja. Og smerter i brystet. 2. Yes. Og smerter i nakken. 5. Ja. Og smerter mellem skulderbladene. 6. Og smerter i ryggen midt på, altså mellem lænden og skulderbladene. 4. Mm. Og smerter i lænden, det vil sige den lave ryg. 2. Ja. Og så har vi smerter i skulderen, eller skuldrene. Den har så været rimelig svingende her indtil de sidste par dage, men 6. Ja. Og så er smerter i overarmen. 4. Ja. Og smerter i underarmen. 5. Ja. Og smerter i håndledet. 5. Ja. Og smerter i øjnene. Ja. Men man kunne være det, når jeg var træt. Ja. Okay. 3. 3. Det lyder meget fornuftigt. Ja. Og så er det følelsesforstyrrelser i arme først. Og så bagefter bliver det hænder, men først arme. Den har ikke været ret høj 2. Ja. Og så følelsesforstyrrelser i hænderne. 2,5. 3. 3. Ja. Og så er vi nede i diverse symptomer her, så hvor den første, det er tinnitus. Ja, 5. 5? Ja. Okay. Og lyd over følsomhed. Ja, den har næsten ikke været der. Nej. Nej. 1, tror jeg. Altså, ja. Det er der kun, når jeg er træt. Ja. Efterhånden. Ja. Okay. Godt. Og lys over følsomhed. 2. Ja. Og synkebesvær. Den har også været sådan lidt under. Det er ikke 3 eller 4. Mhm. 4? Ej, så nærmere 3, tror jeg. 3. Alright. Og det er også kun, altså, hvis det er trykket forkert, eller et eller andet under massagen, eller sådan noget, så har været lidt ekstra anspændt bagefter. Ja, ja. Nok. Så er det øjne, der løber i vand. 1. Og høfebersymptomer. 3.
Ja. Og kvalme? 2. Yes. Næste grad. Nej, godt. Og svimmelhed og balanceproblemer? 7. Mhm. Og irritation i øjet? 4, fordi mine øjne, de har været rigtig tørre på det seneste. Mhm. Okay. Og irritation i næsen? 5. Yes. Og besvær med at dreje hovedet og stiv nakke? Det har heller ikke været der ret meget. 4. Ja. Og synsforstyrrelser, altså for eksempel typisk i forbindelse med at læse? 1. 1? Ja, det er også kun, når jeg har været træt. Ja, okay. Godt. Og fornemmelse af at leve i en osteklokke? 1. 1? Jeg vil nærmest sige en halv kun. Ja, okay. Smager godt. Så er det koncentrationsbesvær. Den har heller ikke været ret meget. 2. Mm. Og søvnbesvær. Inden for de sidste par dage? Ja, for eksempel. Er det 1 max. Ja. Okay, godt. Og så sådan en stress. Kropslig stress. Jamen, her. Det er også kun, når jeg er træt. Jeg vil sige 1. Altså. Ja. Men så er generelt bare afslappet. Ja. Ja. Godt nok. Og så er det træthed. 3, 4, 4, vil jeg sige. Okay.